Hold da kæft, mand. Jeg er lige der tårer væk. Velkommen! Hey! I dag har vi Albert med. Woo! Og vi skal lave det mest sindssyge i hele fucking verden. Vi skal se på Bertram, der græder. Hvorfor er det, du græder, Bertram? Det er fordi, du flytter hjemmefra. Jamen er det bare, altså. Ej, det er fint nok, det er fint nok. Er det fint? Ja. Jeg har flyttet hjemmefra, hvis I ikke ved det. Jeg har flyttet i kollektiv, så Bertram var lige på besøg i dag, så vi tænkte, vi skulle lave en video. Jeg prøver på at lave rumskib, når jeg laver den. Wow! I dag der skal vi simpelthen lave en crazy video. Vi skal ringe til nogle fans. Ja. Bertram elsker fans. Der er ikke noget, Bertram elsker mere end fans. Du skal have dine briller på. Og bare lige så jeg ved det, så det er min trøje det her. Men i hvert fald, Bertram, er du klar til at ringe til nogle fans? Jeg får ikke klar. Bertram, du har mødt mange fans før, har du ikke? Nej. Har du ringet til nogle fans før? Nej. Og har jeg det? Eller jo, det har jeg vel. Men i hvert fald i dag, der skal vi ringe til sygt mange fans. Og vi skal ikke bare ringe. Vi skal prøve at score jer derude. Eller Bær skal prøve at score jer. Ja, det skal vi ikke. Jo, du skal. Det skal vi altså, ikke? Jo. Det er jeg ikke tror bare, vi skulle ringe til dem og snakke med dem. Ja, men der sidder 1600 piger derude, Bær, og tænker, wow, jeg vil gerne scores af Bertram Dyrlund. I kan følge ham på Instagram. Dyrlund the one. Og I skal også huske at følge min Instagram, fordi der sker alt muligt sindssygt shit. Ja, for nogle gange så får man også se ham ud at løbe og sådan noget. Det er fedt. Du sagde det som en joke. Ja. I har sendt nogle numre til os, så lad os bare gå i gang med at ringe. Jamen jeg vælger. Du skal prøve at score hende her, okay? Ja, det skal det, jeg ikke. Jo. Hvad? Hun vil gerne score os. Du skal score hende. Hej. Hallo, det er Bertram. Hej. Nej, Norman. Nej. Er du ked af, at vi ringer? Nå, hun er lidt på. Det gider ikke snakke med os, Bær. Bær, prøv her. Og du skal snakke med hende. Hvorfor tog du da ikke sammen og snakker? Begge to snakker. Du skal bare sige hej. Jeg hedder Bertram. Jeg synes, du er sød. Okay? Hej. Hej. Undskyld, det er fordi, jeg er lige i skole. Ja, er du i skole? Hvem er det? Det er Bær. Det er sgu da Bær for helvede. Bær, du skal ikke grine. Nej. Det, der sker her, hvor gammel er I? Vi er 12. Perfekt. Bær, han har noget, han gerne vil sige til jer. Ja. Nej, altså ikke. Men kunne I godt tænke jer at tage på et date med Bær? Hvad skal svare for det? Du siger sgu da bare ja. Okay. Så er der skaffet et date, Bær. Hvornår vil I på date med Bær? Bær, hvornår vil du? Er det mærkeligt, Bær? Det er så for mærkeligt. Hvad var det, du hed igen? Jeg hedder Amanda, og jeg hedder Sara. Det er dobbelt date, Bær. Okay, piger, prøv at høre her. Arrangering ligger middag med alt betalt. Det ved jeg da godt. Nej, det er jeg, der betaler. Nej, Bær, det gør man aldrig. Jeg skal ikke betale, det ved du godt, og jeg har ikke. Okay, husk det ud. I skal betale for Bær, hvis I vil på date med ham. Præcis. Okay, skal jeg ringe til en nu? Jeg synes, jeg. Tag hende. Nej, jeg vil aldrig lige være. Okay. Og hvad skal jeg, Bær? Skal du med og spise eller noget? Hvad så, Pernille? Hej. Det er dine yndlingsvenner. Kan du høre, hvem det er? Ja, det kan jeg godt. Det er Albert Dyrlund. Nej, det er Bertram Dyrlund og Albert Dyrlund. Hvem kan du bedst lide af dem? Jeg begge to. Nej, det kan du ikke vælge. Jeg kan noget at sige. Jeg kan ikke vælge en af jer. Hvor gammel er du? Jeg er 19, jeg bliver 20. Så vælger du sgu da mig, mand. Mener du det? Hvorfor? Er du sikker på, at du er så gammel? Ja, det er jeg. Jeg lyder bare ikke lige så gammel. Hvor er det så? Hvor er det så? Jeg vil ikke gide se dig, hvis jeg var 20 år. Det Bær siger er, at det er mega mærkeligt, du gerne vil på date med Bær, når du er 19 år, og Bær kun 16. Nej, men du vil gerne på date med Albert. Ja, det vil jeg så heller ikke. Hvorfor vil du ikke på date med mig? Fordi jeg har en kæreste, men... Nå, okay. Pernille? Jamen, det er i orden. Det er hyggeligt at snakke. Det er i orden. Vi ses, Pernille. Du kan ikke vælge en, der har en kæreste, Bær. Hvad laver du? 20 år. Jeg vælger en til dig nu her, Bær. Det er jo ikke min skyld, selvfølgelig. Hallo? Ja? Ja. Hej. Hvad så? Hvorfor? Hvem er det? Det er Børge og Arne. Hvad vil I? Ja, det er godt at vide. Kan vi få dit navn igen? Sara. Sara, prøv at høre. Hvad er det, du går og laver? Nej, det er ikke sjovt, Sara. Nej, det er det ikke. Sara, det er ikke sjovt, og du... Albert, er det dig? Okay, du fik os, Sara. Det er Albert og Bertram. What up, man? Er du troede det var Arne og Bjarne der, hva'? Hvad er det galt? Hvad laver du? Jeg er bare en rigtig stor fan af dig. Er du også fan af mig? Ja. Græder du, Sara? Ja. Sara, du må ikke græde. Jeg er ikke glad. Hvor gammel er du, Sara? Jeg er 12 år. Okay, Sara, må vi høre en ting? Du var ligeglad, når det var Arne og Bjarne, der ringede. Hvorfor? Ja, det der er alle de der telefonsælgere der. Ja. Jamen, Sara, prøv at vi er mega glade for, at du følger med. Ja. Må du have en god dag i skolen? Jo, tak. Hej. Nej, hun var lidt too young, Bær. Men kæft, hun var sød. Sara, kæft, du var dejlig, mand. Det var mærkeligt, du ikke kunne høre, fordi vi lader ikke stemme op. Hej, det er Arne og Bjarne. Hvem er det? Bær, nu vælger du en. Nu kører vi tilbage til, at du skal prøve at score hende. Ja, altså. Hej. Hej. Hallo. Hallo. Ja, hvem er det? Det er Signe. Ja, Signe. Hvorfor ringer du? Nej. Ej, okay. Hvad er det der stille her, du skal score hende jo. Det er min måde at score på. Så når du scorer piger, så er det bare sådan her. Hey, hvorfor ringer du? Jamen, det er dig, der ringer. Hvem er du? Præcis. Det er en syg taktik. Det er en syg teknik. Okay, jeg ser alt forkert. Vi tager den her nu. Og Bær, så lader vi vores stemmer helt op, okay? Er du klar? Hallo? Ja, goddag, du. Det er Bjarne. Hallo? Hvad så? Ja, der er ikke. Det er sgu bare dejligt at snakke med dig på sådan fredag. Okay. Skal du i byen, eller hvad? Skal du i byen, eller hvad?
Og jeg kan fandme godt lide din mor, det kan jeg sgu. Hallo? Hvem er det? Nej, det var fanden, der kom! Det var fanden, der kom! Vi ville sige til dig, det var en prank, man! Fuck! Sorry, man! Fuck! Ham der, fuck! Vi skal jo snakke med ham faren der! Vi er nødt til at lade være med at lave vores stemme om! Det er heller ikke mig, der laver min stemme om! Okay, jeg lader være med det! Sorry til dig, man! Jeg kan ikke engang huske, hvad fuck du hed! Sorry! Nu giver vi den altså gas, fordi der skal score nogle ladies! Det er Anna! Hej, Anna! Det er Albert og Bertram! Hej! Hej! Hej, Anna! Du har givet dit nummer til os! Ja! Ja. Så griner du bare, Anna! Hvorfor synes du det? Anna, du kan ikke give os dit nummer, og så sige, at vi ikke må ringe til dig. Jo, det må I gerne. Okay, det må vi gerne. Jeg har prøvet mange gange, uden det bare er sket. Har du prøvet mange gange, at vi har ringet til dig, uden det er sket? Nej, ikke jer. Men Anna, prøv at høre. Ja. Har du noget, du gerne vil sige til folk, der ser med? Ja, like, abonner og hygge jer derude. Nå, det var god, Anna, det var god. Hvor gammel er du, Anna? Jeg er 10 år. Er du så pjattet med Bertram? Ja. Ja. Kan du godt tænke dig at tilbringe en hel dag sammen med Bertram? Det skal du ikke sige. Hvad siger du til det, Bær? Ja. Anna? Anna? Tak. Hvad laver du så, Anna? Jeg er i skole, faktisk. Altså, sidder du midt i timen lige nu? Ja. Så hele din klasse sidder simpelthen og lytter med lige nu? Ja. Anna, prøv at høre, det var mega hyggeligt at snakke med dig. Vi er glade for, at du kan lide Bertram. Jeg kan også godt lide dig, bare roligt. Okay, tusind tak. Tak for det, vi ses, Anna. Hej. Hun var sød. Hun var sød, Anna. Prøv at høre, Bær. Der skal altså ske noget nu. Nu giver vi dig en chance, Bær. Hvis du får scoret den person, vi ringer til nu, så skal jeg nok betale middagen. Oh shit. Ja, ja. Og du skal ikke bare sige, du har ringet. Du har ringet. Hvad ved du? Nu scorer du, Bær. Hallo? Hvad så? Hvad så? Sig, hvem du er. Hallo? Det er Bertram. Nej, så lagde hun på! Hun grinte og lagde på! Bær, det er den dårligste scoring, jeg nogensinde har set. Jeg gider ikke mere. Bær, det kan du ikke mene. Jeg gider ikke mere! Altid når jeg prøver at score, så sker det der. Det er pisse, det kan jeg ikke gøre for. Bær, prøv at høre, det er jeg fandme ked af. Altså. Jeg kan godt se det, man. Det er hver gang, jeg prøver nogen, så gør det. Så du ringer til mig og siger, er det Bertram? Det er Bertram. Så ligger det på. Bær, lad os lige lave en her. Hvis der er nogle søde piger derude, der synes Bertram er sød, så fucking lad være med at lægge på, når han ringer til jer. Bertram, han er ensom. Han har ikke nogen venner. Han har det mega dårligt. Jo, han har lige én ven. Hæ? Nå, Ludvig. Kan vi ikke ringe til ham og sige, at han kommer? Men hvor skal han herover? Ludvig? Hey. Ludvig, skal lige på. Du skal lige på. Ja, det er bare fordi, vi lykkeligt kom forbi. Jeg er Albert. Ej, hej Albert, mand. Hvad så? Hey, Ludvig. Hvad så? Det er Bærs en ven, Ludvig, eller? Det er Albert. Hvad så? Hvad så? Vi laver lige video, Ludvig. Det er friendship forever. Kom bare, vær så med mig. Det er lige værd, ja, vær så med mig. Ja, okay. Altså, kan vi ikke tage et billede her til Instagram lige hurtigt? Altså, vil du også være med? Det er jo hyggeligt mod dig. Ja. Vi ses. Vi ses, Ludvig. Pisse fedt. Det var heldigt, at han lige kunne komme. Lidt mærkeligt, men ja. Bær, vi skal få ringet til nogle fans, så du kan få flere venner, fordi at jeg starter med at snakke med en wingman af dig. Hej. Det er Albert og Bertram. Hej. Hvad så? Hej. Er det en lady, vi snakker med? Ja. Uha da da. Hvor gammel er du så? Jeg er 19. Hvad siger du til en 16-årig knæk? Ellers tak. Hvad med en 19-årig knæk? Ellers tak. Synes du? Har du mødt mig? Ja, med dig gylde. Ah, sygt, mand. Hold nu kæft. Du har også kysset min veninde. Har du? Ja. Jamen, det var da hyggeligt lige at snakke med dig, så. Ja. Nej! Jeg kan godt mærke, det er lidt noget pis, vi ringer i skoletiden. Altså, da jeg gik i skole, det var der, man scorede ja. I skolegården. Nummer, du ringer til, er op. Nummer, du ringer. Hvorfor gider folk ikke at tage den? Hej. Hallo, det er Albert og Bertram. Hvad så? Hej. Ikke så meget. Hvad laver du? Jeg skal lige være i skole. Vi er jo Albert og Bertram. Må vi fortælle lidt om mig selv? Ja. Bertram, han er jo en ung spiller. 16 år. Han er god til golf, så overhovedet ikke, fordi han spiller det ikke. Men han er skidegod til at spille PlayStation. Og så er han bare mega sød. Altså, hvis du skulle have en kæreste, så skulle det være ham. Okay. Jamen, han træner meget, eller lidt. Nej, han træner faktisk ikke. Han er glad for mad, baby. Okay. Kan du fatte det? Fedt. Jeg synes, du skulle invitere ham ud. Okay, det vil jeg overveje. Har du en ven, der hedder Gustav? Hvad spørger hun? Prøv at høre, det går ikke. Vi snakker med piger, og de begynder at køre på det der. Har du en ven, der hedder Gustav? Ja. Vi har begge to en ven, der hedder Gustav. De vil meget hellere vores venner. De gider os ikke. Ja. Så det er bare Okay, drenge, jeg tænker på, altså, må jeg godt prøve at score? Hvad fuck laver du lige her? Det er bare ude. Du vil gerne prøve at score en? Jeg vil gerne prøve at score en. Det kan du jo ikke, tydeligvis. Jeg har ikke noget at tabe. Okay. Som I begge to ved, så er jeg ret god til at score hver fredag og lørdag. Okay, Ludvig, hvis du skal lave den der på os, så prove it. Bevis. Det gælder en samme regel for dig nu. Hvis du kan score hende, så betaler jeg middag, okay? Kom så, Ludvig. Hallo? Hvem er det? Det er Ludvig. Jeg sidder her sammen med Bær Albert, og de kan ikke finde ud af at score. Det kan jeg jo. Så hvor gammel er du? Det er Albert Dyrlund. Det er Albert Dyrlund, men lige nu så er det Ludvig nu også. Du er højst formentlig single, og jeg er også single. Så jeg tænkte, vil du ikke med ud med mig? Du skal bare sige ja. Ej, oh my god. Se, hun er vildt med mig jo. Altså, vil du med? Nej. Du kan lige så godt smutte, Ludvig. Vi gider ikke. Vi ses, Ludvig. Bær, prøv at høre. Jeg tror, vi begge to har fundet ud af,
Vi kan ikke score. Vi slutter videoen herfra. Gider ikke ringe til flere, fordi vi kan ikke score. Så smid den her video en ordentligt stort fedt like, hvis mig og Bertram skal lave en til video, hvor vi ringer til jer derude. Og så husk at gøre som hende pigen, vi ringede til tidligere. Like, abonner og hyg jer derude. Perfekt. Og hvis den her video får 10.000 likes, så laver mig og Bertram en til sådan en her video her, fordi det vil vi gerne, og det er grineren. Hvis vi bare kunne score, ja. Det kan vi ikke, men vi prøvede. Det er fedt. Ring lige tilbage, nogle af jer, der har ringet, hvis I gerne vil på date med os alligevel, fordi så laver vi en video, om vi tager på date med jer. Og ham der lyder der, han er bare lidt, ja. Så skal vi ikke. I hvert fald mange tak, fordi I så med. Vi ses! Vi ses, mine venner!